God formiddag i Danmark, og velkommen til 13. etape i dette års Tour de France. Og det er en stor etape, vi kan se frem til denne lørdag. 205,5 km, og det er her i Pyrenæerne, og jeg skal love dem for, at det kommer til at gå opad i dag. Vi slutter uden for kategori omkring kl. 17.30. Og ja, vi er dårligt nok kommet i gang, før der allerede er sat et stort udbrud ind, og det er med Michael Rasmussen. Ja, der sidder også Virenk, og det er jo altså garanti for, at han forsøger Virenk at lægge meget tidligt ud, komme væk for at sikre sig point til bjergtrøjen. Det har Michael Rasmussen set muligheden i, og der er andre gode folk i udbrud. Der er også Bartoli, og altså Michael Rasmussen, han har før gjort det. Han undervurderer bestemt ikke sine egne kræfter, det må man sige. Men han har før gjort noget lignende. Det er sådan, han kørte ud i Dauphiné-Libéré og vandt sin store etapesejr. Så altså, han har altså fornemmet, at benene er i orden selv efter kraftanstrengelsen i går. Og forsøger nu på egen hånd, langt forvejen, at sikre sig et forspring, som måske vil være anderledes end de 30 sekunder, han arbejdede med i går. Jeg deler også med fra Jan Ulrichs hold. Og Rabobank har to ryttere ude. Bram de Groot er også gået med. Og for CSC er Michele Bartoli også med i en stor gruppe her, som har 12 sekunder ned til feltet. Og den gule trøje, Vuclair, sidder sammen med de store navne. Og Bartoli er en af de første, der lader sig indhente jernhård kontrol fra Armstrongs folk. Michael Rasmussen kigger sig tilbage. Ikke noget i den her omgang. Christophe Moreau, Mercado, som kørte ret godt i går, og Bogaerts. Ikke nogen dårlig gruppe. Måske skal det endelig lykkes for Fugt at komme afsted. Stigning. Dagens mindste, kategori 3 stigning. 4,7% stiger den i gennemsnit, er 4 km lang. Tidligt holdt hele vejen. Ja, det er altså dristigt at tænke ambitiøst. Men vi ved, at han er lige præcis ambitiøs og vild. Her kan man da tale om tempoforskel. Ja, det er altså det er en fornøjelse at se Michael Rasmussen klatre på stejle bjergveje. En sjældne evne, og at det er en dansk rytter, der har den sjældne evne. Og det ser vi jo mest fra de lette kolumbianske og spanske ryttere, som i årens løb har domineret lige præcis den disciplin. Han er med i sit første Tour de France nogensinde, med Tour de France. Hvilken nedtur. Ja, vi kan farvel til de forskellige sportsdirektører, der sidder i bilerne. En gentleman til det sidste, det må man sige. En dyb skuffelse må det være for ham. Dyb skuffelse og meget, meget overraskende. Det er spændende at høre hans forklaring. Altså meget stor skuffelse for ham i går. Vi har hørt historien om hunden, som han har sørget meget over. Hans hunds død. Alt ære og respekt for den hund. Den har fyldt meget op. Men det kan ikke være den der årsagen, så... Nej, det er for langt ude. Xik har grædbøjet. Han præsterede ikke noget i... Sådan som første mand over stregen. Men vi skal altså ikke glemme, at Rasmussen var en stor motor for... Ja, ham der lige stod af, Tyler Hamilton, under Giro d'Italia. Han også hjalp godt til, da Chalabert sejret i St. Sebastian. Det er om, hvordan man ser ud på en cykel. Det handler om, hvordan man træder på den. Ja, det gør det altså. Chavanel brændte ud her. Det er lidt overraskende. Men det siger jo kun noget om Michael Rasmussens styrke. Og så også i høj grad om Jens Fugts holdbarhed. Det er meget imponerende, Jens Fugt med hans fysik. En dansk grimpør. Ja, en mand, som kan lide det så stejlt som muligt. Det er der, han udfolder sig. Han pører jo en særlig type på alle måder, fysisk, også mentalt.
nogen, der opsøger eventyrene, kan man sige, og skaber eventyrene i Tour de France. Deres lange udflugter, i nogle tilfælde, det er hørt faktisk virkelig til sjældenhederne, at der er nogen, der tør på så lang afstand som Michael Rasmussen. De fleste Grand Prix type Eras, prøver først på det sidste og har så meget eksklusivitet, som sidder i behold, at de kan gå væk fra de andre. Men så handler det jo altså kun om sekunder på de sidste skarpe stigninger. Michael Rasmussen, han er i familie med de store Grand Prix i historien, som tør tage udfordringen langt udefra. Han kaster sig ud i, altså i bedrifter, kan man sige. Hans ryster på hovedet, det er slut. Gør Hamilton følgeskab. Subeldia følgeskab. De kan rejse hjem i den orange trøje. Subeldia og Iban Mayo. En vanvittig dag i Tour de France. Fuldstændig vanvittig. Fuldstændig vanvittig. Det er jo nærmest en mini-massakre, der foregår i den her kæmpe etape. Med alle de vanskeligheder, men det er jo et vel og mærket terræn, hvor han skulle brillere. Alle ventede, han skulle. Nej. Han må ikke. Han skal bare have en ny cykel. Nej, det er patetisk. Patetisk. Forsøger de at sætte ham videre, eller? Det her, det er jo udstilling af en færdig mand. Ah, det er patetisk, det der. Det er det. Får en hånd fra en rytter fra et helt andet hold. De forsøger at skubbe ham op igen. Han er trøstesløs. Det er en meget, meget følelsesladet situation, den her. Se hans holdkammerater, de pusler om ham. De fortsætter i løbet alene for hans skyld. Han bliver skubbet ind i Tour de France igen. Og der er flere point, flere bjergpoint til Michael Rasmussen her. Nedkørselen starter. Og så vil han godt have Jens Fugt frem, det så vi tydeligt. Det er en naturlig arbejdsfordeling. Fuldstændig naturlig. Og skulle nogen være i tvivl, ja, så må de altså godt smide hjælpen nu, fordi løbet slutter med en opstigning, der er længere end 5 km. 4 minutter får de at vide. Opmuntrende. Det er med Michael Rasmussen, en dansk rytter, ind som den første. Jens Fugt lige efter. 30-årige Michael Rasmussen her. Rasmussen fra Rabobank. Han kan blive den 10. dansker, der vinder en etape i verdens hårdeste cykelløb. Stik. Basso. Stadigvæk med Rubiera foran. Det har talt hurtigt ned i sekunderne nu op til Michael Rasmussen. Ja, det er en lille familie af favoritter, vi har siddende her nu. Ja. Kom så. Det snæver ind. Forspringet snæver. Ulrik hænger i den tunge ende. Ja, når han begynder at sidde hernede, Leipheimer, så... Leipheimer hænger også. Ja. Nu gør det ondt igen hos Ulrik. Manden, der forårsager det hele, han sidder her. Har en hjælper tilbage. Leipheimer er sat også. Er Michael Rasmussen ved at rykke fra Fugt? Det er han. Han sidder alene nu. Michael Rasmussen. Fugt sat. Men de her kommer lige efter. Basso sidder med. Det er helt fantastisk. Det er flere, der bliver sat. Det er kun... Jamen. Er det Tostig, der sidder? Kløten også sat nu? Jamen altså, Basso kører sig på podiet på den måde. Ulrik plantet. Han bliver simpelthen pelset af Armstrong nu.
Og vi har jo ikke set Kassar i lang tid, og Virenka er væk, og altså Basso marcherer frem her ved den måde, han sidder helt hos Armstrong hele tiden. Nu henter de også Michael Rasmussen. Fugt er også sat af. Hvad så, Rasmussen? Var det slut? Det ser sådan ud. Det er svært at følge med der. Det er et helt andet tempo, de kommer i. Så ond som udbydelig kan Tour de France også være. Al ære værd for Michael Rasmussens utrolige bedrift i dag, som holdt så langt som nu. Overblikket. Først og fremmest udsigten til en virkelig frygtindgydende styrke hos Acevedo og Armstrong. Og uden at have Sastre ved sin side i dag. Ja, så er CSC der også banket på plads. Rollefordelingen på holdet. Ingen tvivl om det. Fuldstændig klart i dag. Fuldstændig klart. Armstrong er bare så tilbage. Nøjagtigt som i går, men der er lang vej til mål endnu. Armstrong forcerer, trykker tempoet op. Nu vil han en gang for alle sætte den på plads. Men hvor er han kold? Bare så. Her. Acevedo, der er blevet sat, har brugt kræfterne, har gjort arbejdet perfekt for kongen, for Armstrong. Ulrik op at stå, det er ikke hver dag, det sker. Kæmper for at begrænse. Begynder at tro på de ord, de store ord. Armstrong holder ikke for evigt. Han sætter rekorden, hvis han vinder i år. Vi ved, han er med næste år, fordi han er vigtig omkring de sponsorskifte, der sker hos US Postal. Ja, det er jo et fantastisk kup, Armstrong. Ja, Ries har gjort med Basso, det er helt klart, og det er forbløffende, at en så klog rejse som Ferretti giver slip på Fasso Bortolo, giver slip på Basso. Arbejde en forståelse mellem de to, også en sympati, som vi ved fra udtalelser fra dem. Og de to gule armbånd. Det er ganske tydeligt. Et gult armbånd, som Armstrong har i scene sat op til turen her, bliver solgt i stort, stort antal her i turen. Alt overskuddet derfra går til kræftforskning. Og netop kræften har Basso jo meget tæt på livet lige nu. Ud i Bassos mor ligger alvorligt syg på sygehuset, netop ramt af den frygtelige sygdom. Og han igen frem og fører. Jean-Marie Leblanc sidder i bilen lige bagved, og vi så i går, hvor glad han er for den her nye figur i løbet. Basso, en rytter, som mange beundrer på grund af hans elegante stil og hans åbne ansigt. Og så de vilde tilskuere. Ja, der var som en nøgen mand på vej ud til Armstrong. De må altså ikke skubbe rytterne. Det er altså lige præcis det, der ikke må til. Men ham, der løber forrest nu, ham må de gerne snart køre forbi. Han ser lidt for vildt ud og løber nærmest ind i deres kørebane. Ja, det her kunne han så ikke følge med mere. Den slags scener, som der var frygtelig. Her har vi så det amerikanske flag, som bliver løbet frem. Ikke The Lonely Star i dag, men Stars and Stripes med kohornene fra Texas. Men de skal også uden om ham. Tosning næsten lukket inde i menneskemængden. Men de viger pladsen. Heldigvis har vi været forskånet for uheld grundet tilskuere. 2.15 nu ned til Ulrik.
Og næsten 4 minutter nu ned til den gule trøje. Tosnik i kamp, men et nyt makkerpar op foran. Forvirret. Han gjorde dagen sjov. Nu kan Basso fuldende den, set med danske øjne. Det kunne meget, meget, meget vel ende med en Basso-sejr for anden dag i træk i Tour de France. De to store etaper i Pyrenæerne. Ser ud til, at Armstrong ikke vil op og overhale ham. Ivan Basso, han gør det igen. Jeg er stensikker på det nu. Man kan næsten se det i øjnene på Armstrong. De giver bare det sidste for at tage sekunderne. Sejr her for anden dag i træk i Tour de France 2004. Det bliver Ivan Basso, selvom meterne stadig eksisterer. Eller gør de? Armstrong sætter det på plads. Vi annullerer jubelscenerne sådan helt da, men kipper alligevel stort med flaget for Ivan Basso. Der blev det alligevel sat på plads. Sådan kan man også blive taget ved næsen. Kommer i mål om et øjeblik. Herinde på de sidste meter, Jan Ullrich. 2:40. Han piskede lige farten op på de sidste 50 meter, Lance Armstrong. Lance Armstrong ind og fejres som dagens etapevinder. Hvem der skal pille den mand fra turtronen, det har jeg svært ved at se. Den nærmeste udfordrer nu Basso og Kløten, Ulrich, Mayo, Eras, Hamilton. Alle dem, som vi troede inden, havde mulighederne, ja, de synes fuldstændig forspildt. Non ci siamo detti niente ieri e niente oggi, però credo che nel ciclismo ci sono delle situazioni che non c'è bisogno di dire nulla e bisogna solo fare. E questo oggi era così. Ivan, oggi ti sentito all'altezza di Armstrong come ieri o di più? Credo che lui oggi ha dimostrato di essere fortissimo. Io ho avuto un po' di difficoltà a metà della salita, però nel finale mi sono ripreso molto bene. E vedendo che degli avversari per la classifica erano staccati, ho cercato di collaborare per tenere alto ritmo e guadagnare secondi preziosi. Negli ultimi 2 chilometri sei stato tu davanti a tirare? Sì, perché io volevo guadagnare dei secondi in classifica e chiaramente poi la tappa sono 2 arrivi in salita, ieri ho vinto io, oggi ha vinto lui e va bene così. Ivan, du er meget skuffet. Nej, det er det ikke. Altså, nej, jeg kan ikke være skuffet over det, jeg lavede i dag overhovedet ikke. De andre er begejstrede. Altså, det du laver, det er jo det, som alle, der elsker cykelsporten, længes efter. En klatre, som får det hele til at springe i luften. Jamen, altså, jeg er risikovillig, ikke også? Altså, hvis man skal vinde stort, så må man også være klar til at tage et stort nederlag. Og ja, det fik jeg ved at alligevel begrænset til et mindre nederlag i dag. Risikovillig. 2 dage træk i Pyrenæerne, det er stærkt. Tak skal du have. Men du he basically agreed to work together and he was strong. I couldn't shake him. The team was great. I mean, with Jose's tempo at the bottom to be left with 3 guys and we have 2 of them is a dream. But when I went, you know, Ivan was strong and we came along and worked together well and it was pretty straightforward actually. Talk a little bit more about how it seemed like from a team standpoint it was a methodical turning of the screws. I mean, that was just looked like it was clockwork, really. Talk about the team a little bit more. No, it really was perfect teamwork. I mean, we early in the stage we said we want to have Eki and Pavel for the valleys,
We'll use Benjamin and Tricky for the climbs, the early climbs, and just alternate that, Tricky and Benjamin, Pablo and Eki, and we did that perfectly and until we got to the climbs that we knew that then Floyd and George and would have to take over, and then we'd save Chechu and Jose the ace for the final climb here. Were you a little bit surprised once again the second day in a row to see on paper at least who you thought were your main contenders to fall back? Well, yeah, I was surprised, and some of them actually dropped out of the race, so it's not what we had expected, and probably not that great for the race either. It's better to keep people in the race and keep it tight, but you know, now the main rivals are Basso and Cloven, really, and Mats Løgaard, I suppose. Japanske franskmand Veuclair holdt lige nøjagtigt trøjen, som sagt tidligere, Armstrong 22 sekunder bagefter ham nu, og så kravler Ivan Basso deroppe af nu 1.39 efter Veuclair. Det ser godt ud for CSC.